så tænker jeg nok mest på piger, selvom jeg også godt ved, at det er drenge, der har det. Men det er jo tit piger, der bliver ramt af det, som har det lidt svært med sig selv, og som synes, at de skal leve op til noget andet end det, de er, og være tyndere, end de er. Når det er en, der har problemer med mad, og en, der ikke lige helt kan finde ud af, om det spiser for meget eller for lidt, eller har problemer med det. Så tænker jeg på meget tynde, syge piger. Jeg tænker på helt unge piger, der bliver påvirket af reklamer og modebranchen. Det siger, at de skal være alt for tynde og tynde. Så tænker jeg en forstyrrelse op i hovedet og mager piger. Tynde piger, som har et lidt usundt forhold til mad, vil jeg sige. Det er jo noget, der er sygeligt, tror jeg nogle gange. Det er noget, man behandler mange gange, tror jeg, med medicin. Jeg tænker på unge mennesker, som synes, at de skal være tynde og smukke og slanke i forhold til nogle idealer, de har.